Og selvom jeg lader Ulf lægge ud i F-stuer med nummer, der hedder Honeysuckle-Rose. Godt tempo, Ulf. Ulf er kommet kørt 1000 km op fra i Sverige for at være for jer her i dag. Nikolaj er kommet kørende helt fra Aarhus, så han siger, når Ulf Johansson kommer, så kommer jeg over og spiller gratis. Thank you.
Thank you.